Cavaluna, Europas mest populære hesteshow, kommer nu tilbage til Danmark. Et medrivende og underholdende show for hele familien. Med smukke heste, storslået koreografi, action, musik, betagende effekter og uforglemmelige øjeblikke. Gå ikke glip af Cavaluna, Land of a Thousand Dreams, i Royal Arena København den 21. og 22. januar. Køb din billet nu.